Ja, præcis. Okay, take two. Vil du have? Vil du have en pinse igen? Nej. Nå, han bare hop igen. Hold nu kæft. Jeg skal næsten have nogle solbriller på, så jeg kan sige street ud, når jeg fejler. Ej, okay, lige meget. Jeg kan tage solbriller, når jeg kommer op. Det er ikke min dag. Det kunne være værre. Hvad? Med dig, Rasmus. Det må du stadig. Ja. Okay, der kommer du. Så falder min snørbånd. Det er sjovt. Fuck. Okay. Oh shit. Jeg tror bare, du skal gå udenom. Bare gå udenom, Johan. Nej, jeg kan godt. There's no shame in it. Nej. Hvad? Hvilken fod skal man hoppe først? Der er gået 1 minut nu. Jeg tænkte i går, jeg løb bare hoppet. Det er fint, du kan sætte dig op. Nej.